Hej, jeg vil lige kort lave en video på domæneejerskab og hvor man får et domæne, hvad er reglerne om domænenavn. Så lad os lige først kortlægge, hvad er et domænenavn? Jo, et domænenavn er ligesom en adresse på din hjemmeside. Det kunne fx være zalando.dk. Det er et domænenavn, som nogen har betalt for, og de ejer domænet så, skulle man tro. Nej. Ifølge dansk lovgivning, som jeg også har skrevet et blogindslag på min hjemmeside, autotask.dk, der er link nede i beskrivelsen, så ejer du ikke dit domæne, når du har købt dit domæne. Det du ejer, det er, at du har brugsretten til at bruge dit domæne til din hjemmeside. Det er Erhvervsstyrelsen, som ejer alle DK-domæner, og det kan læses her. Internetdomæner, der tildeles Danmark, tilhører den danske stat. Og tildeles Danmark, hvad vil det sige? Jo, det vil sige, at det ender på .dk. Det står for, DK står for Danmark. Så alle domæner, der ender på DK, tilhører den danske stat. Det vil være det samme som .se tilhører Sverige, .pl er Portugal, .nl er Holland osv. osv. Hvordan får jeg så et domæne? Jo, der kan du bruge forskellige domæneudbydere. I mit tilfælde har jeg brugt simply.com, hvor at det er en domæneudbyder, hvor jeg kan købe mit domæne. Lad os sige, at jeg vil købe domænet heikasper.dk. Så kan jeg gå herind, søge om mit domæne er ledigt. I tilfældet heikasper.dk, det er ledigt. Order now, køb mit domæne. Den var igen. Der er masser af domæneudbydere. Der er også one.com, og du kan få domæner rigtig mange steder. Det er bare en hurtig Google-søgning. Hvordan kan jeg så tjekke, hvem der ejer mit domæne? Jo, som du også kan læse her i blogomslaget, så har jeg lagt et link til en hjemmeside, som hedder GoDaddy, som har lavet en lille underside, hvor man kan søge efter, hvem der ejer domæner. Kommer man ind på siden, så kan du søge her for eksempel på, lad os prøve Zalando.dk. Hvem ejer Zalando.dk? Jo, vi kan se her. Vi kan se, at Zalando.dk det er købt i 2010, og de har domænet til og med 2033. Så herinde kan du tjekke med hensyn til, hvor de hoster henne, og så videre, og så videre. Det er en måde at tjekke domæneejerskab. Et eksempel. Hvad nu hvis der er et domæne, jeg ønsker, men som er taget? Det kunne være festtalen. Er det taget? Det er taget. Så vil jeg jo... Jeg har ikke brugsretten, men det jeg kan gøre, det er, at jeg kan skrive til ejeren af domænet festtalen.dk, om han vil være villig til at sælge det til mig. Ellers så kan jeg gøre det, jeg kan gå ind og slå op herinde. Hvem ejer domænet, og hvor lang tid har han ejerskab? Det har han til 2024 0625. Så der vil jeg kunne sidde klar og så købe det, ved mindre han ikke har sat forny domæne automatisk op. Ja, det er egentlig grundlæg om domæneejerskaber. Ejer jeg det domæne, jeg har købt? Nej, du har brugsretten. Kan jeg lægge alt på min hjemmeside, som jeg har lyst til? Nej, Erhvervsstyrelsen ejer den. Følger du ikke reglerne? Betaler du ikke for dit domæne? Så har de retten til at fjerne det. Hvor kan jeg se, hvem der ejer domænet, og hvor lang tid? Det kan du på GoDaddy. Og meget mere kan du læse i blogopslaget, jeg har skrevet ind på autotask.dk. Så det var alt herfra.